Vi bliver i det danske. Vi skal snakke lidt om FCK, som i talende stund ikke har spillet deres Europa League-kamp, men de møder Celtic og har en mulighed selvfølgelig for at avancere i turneringen. Sker det eller sker det ikke, det kan vi diskutere, men hvad betyder deres europæiske engagement i det hele taget for deres chancer i Superligaen? Jamen, det er jo sådan meget sjovt, at de netop møder Celtic, som i parentes bemærket mod FC København spiller sæsonens kamp nummer 48. Det er rekord i Europa, i og med at Celtic begyndte deres sæson i starten af juli, og altså også har deltaget i Liga Cup, i Scottish Cup, og har spillet rigtig, altså de har spillet hver tredje dag non-stop. Og der har ikke været noget hyleri fra Neil Lennon deromkring, så har man derimod sørget for i Celtics tilfælde at have en ekstrem bred trup, hvor man har roteret godt og grundigt undervejs i turneringen og ikke stillet i stærkeste opstilling, hvor jeg måske nogle gange lidt har savnet forstået Solbakken rent faktisk, at man giver løbepas eller giver chancen til nogle af de her 19 spillere, som jo ikke vil falde fuldstændig igennem, så længe man har nogle, jeg lige vil kalde dem støttepædagoger. Men tag kampen op i Hillerød, hvor de spiller der, FCK, hvor jeg sådan lidt sad og tænkte sådan, altså FCK, selvfølgelig vil man gerne pokalen, det forstår jeg fuldt ud, alle trofæer er lige gode at få, men at man sådan i midten af september, midt slutningen af september, stiller i Hillerød med en lang række profiler, jeg forstår det simpelthen ikke, at sige, at man sådan skal 120 minutter der, og blandt andet har Victor Fischer i spil og flere andre i løbet af kampen, og tænker, jamen det giver ikke nogen mening. Der ville det altså bare i mit hoved sige, jamen selvfølgelig, de U19-spillere, som render rundt i midt-toppen af U19-ligaen, skal kunne være en flok midterholdsspillere i anden division overlegne. Så jeg synes, der ligger noget i forhold til rotationen, og han sådan, jeg ved ikke, man kan sige, at han beror for meget på de samme spillere, men at truppen måske faktisk, selvom det kan lyde fjollet, ikke er bred nok til at rotere optimalt. Jeg er helt enig, fordi hvis man prøver at kigge på FCK og det image, de har, og det image, de giver sig selv, så skal det være et hold, der kan konkurrere på det her niveau, selvom at de har nogle flere kampe i Europa League. Fordi når man sammenligner med et hold som Celtic, som alt andet lige måske ikke har den samme status som FCK, fordi at rækken er nemmere kontra styrkeforholdene, men stadigvæk, FCK har det her billede som det største hold i Danmark, så skal man simpelthen kunne rotere og stadig få noget ud af sine kampe. Og hvorfor man ikke gør det, det forstår jeg heller ikke helt. Altså, du køber Jens Stage ind som en glimrende fodboldspiller, ung talent, kan nå store højder. Man tænker lidt, okay, han har købt ind for at dække ind for Carlos Seca i nogle kampe, men Carlos Seca, han har stort set spillet alt. Og ja, han er en vigtig spiller, men der skal ikke være nogen spiller på FCK's hold, der er så vigtigt, at man ikke kan klare sig i Superligaen uden ham. Fordi intet ondt om Superliga, men højere niveau er det heller ikke til, at når du stiller i en kamp mod Silkeborg, som svarer til midten af første division lige nu, så skal du simpelthen kunne stille med et B-hold nærmest og stadig køre den hjem rimelig komfortabelt. Men det har ikke været tilfældet, og som du var inde på, altså, hvad det gør ved FCK's chance. Jeg mener ikke, det skal gøre det store, men det har vi jo så set tidligere, at når FCK spiller europæisk fodbold, så får det skylden, hvor de ikke præsterer ligaen. Om det skal være tilfældet, det ved jeg ikke. Jeg er ret sikker på, at FC Midtjylland stadig har været favoritter til at vinde ligaen, hvis ikke FCK har været i det her Europa League-spil. Og de har en bredere trup, synes jeg. Og de har mere kvalitet i startelveren, end FCK har. Men hvis de går videre, så for nu har de både pokalen og Europa League. Hvis de går videre for begge to, så står de på de her 22 kampe på 94 dage, der er vel godt tilbage den her sæson. Og det er cirka en kamp hver fjerde dag. Hver fjerde dag, det er altså ikke det værste, der kan ske på hele jorden, når man ser i Premier League, at man nogle gange runder rundt og i Championship med en kamp hver tredje dag og hver tredje-fjerde dag hele tiden, uden at være i europæisk fodbold, så skal Ståle simpelthen kunne håndtere det her. Så jeg ved ikke, hvor meget det gør ved det, om det gør dem svære, det gør det måske en lille smule, men jeg tror stadig ikke, de har en stor chance for at nå FC Midtjylland på det led. Man kan se, et hold som Celtic har jo, altså i Skotland er de længere i turneringen, jamen de også spiller nogle midtugekampe, men de har spillet 6-27 runder derovre. Og stadigvæk har du altså 6 mand, der har spillet 25 og 27 kampe fra start. Men du har også bare en lille håndfuld spillere, omtrent 7 mand, der har spillet 1-5 kampe fra start i sæsonen. Og det synes jeg bare er prisværdigt, du har det, fordi man kan sige, jamen det er jo ikke FCK, som kommer til
og sådan at sige, at vi står og falder med, om vi virkelig tør starte Jakob Haahr, 17 år gammel, i forsvaret for eksempel, i stedet for Andreas Bjelland, som jo blandt andet er dem, der spiller pokalkampen oppe i Hillerød, og sige, jamen, hvem har FCK på den hylde? De har Nicolaj Thomsen, der har spillet 2 kampe, og så har man Brano Vieto, der har spillet 3 kampe på start. Det er det. Hvor jeg siger sådan lidt, jamen, du har jo haft spillere på bænken, altså Mudrasja, som jeg så godt nok ved, han kom tilbage fra skade, man skal ikke rushe ham, men nogle af de der unge gutter, altså typen Victor Christiansen, også 17 år, Jakob Haahr, 17 år, selv Frederik Ibsen på kassen, har jeg det sådan lidt, jamen, er det ham, der skal ind? Altså nu føler jeg godt, nu har man i forvejen en solid duo i Grydebust og i Kalle Jonsson, men jeg synes faktisk, det vil sende et fedt signal at sige, jamen, vi smider sgu vores tredje keeper ind, fordi vi er FCK, fordi vi kan, fordi det skal vi være arrogante nok til i vores position. Og der, igen, de har været hårdt ramt af skader. Det kan man ikke gøre noget ved, jo, man kan kigge på sin sundhedssektor og se, om det er noget tilbagevendende. Men jeg bliver også lidt træt af det her med, det er også håbløst, og man gør ikke noget godt for dansk fodbold i forhold til kampprogrammet og planlægningen. Selvfølgelig så jeg da også gerne, at man ligesom man har gjort på Kypern og i Holland blandt andet, så man har aflyst hele spillerunder og sagt, jamen den ligger simpelthen for tæt på den her kvalifikation for vores hold, så det gør vi. Men vi er bare et lille land, hvor vi ikke kan spille fodbold ret mange af årets måneder, uden at vores kampe skal udskydes og aflyses, meget apropos runde 21. Så frem med talentudviklingen, frem med lidt flere marginalspillere, der kan spille en udkamp mod Silkeborg lignende, så tror jeg altså, at det giver sig selv. Og så skal vi også lige huske på, for et dansk synspunkt, at vi altså har den her vinterpause, som stort set ingen af de andre europæiske deltagende hold har. Og vi har færre kampe i ligaen, så vi har ikke nogen undskyldninger for, hvis vi vil være med på den her række eller det her niveau, så skal vi bare kunne håndtere de her kampe. Det nytter ikke noget at gå ud som Stort og Solvang og sige, at ja, FC Midtjylland, de havde heller ikke klaret sig lige så godt, hvis de havde været europæisk. Nej, men det er FCK, og de burde være gearet til det. De har økonomien til det. De har spillerne til det. Altså, vi ser Nicolaj Thomsen, vi ser Pep Biel, Brian Oviedo, som kommer til en kæmpe profil i Sunderland over flere år. De skal kunne gå ind på stort set alle andre Superliga-hold, undtagen FC Midtjylland i den her liga, og kunne præstere på et vist niveau. Så hvorfor skal de ikke kunne gå ind på FCKs hold i en dynamisk kamp mod Silkeborg eller Esbjerg? Modtaget. Stærke overvejelser. Tak for det.